Videnskab drejer sig om at lave en model af omverdenen, det vi kalder en teori. Inden man har en teori, så har man en hypotese, altså en idé om, hvordan det muligvis kunne være. Men en teori er en samlet model af den omverden, man kigger på. Om det så er, hvordan idéerne finder mad, eller hvordan galakserne bevæger sig i forhold til hinanden. Der er fire regler, når man laver videnskab. Og den ene er, at den model, man laver, den skal være kompatibel med alle de observationer, man har lavet. Alle de observationer, der ligger forud for dem, man selv har lavet. Teorien skal være falsificerbar. Det skal være muligt at finde frem til at kunne tænke dig til et eksperiment, der kan gøre sådan, at man tænker, okay, det er forkert. Okay? Så det er noget andet, end at det skal være ratificerbar, at man skal kunne bekræfte den. Den skal være falsificerbar. Og den allersidste, synes jeg, er den sejeste, den hedder Occam's Razor. At din model af verden må aldrig være mere kompliceret end den mængde af information, du får ind. Så hvis du for eksempel får information ind om, at jorden ryster, det kan være et jordskælv for eksempel, ikke? Så kan du sige, at okay, der er noget, der ryster, der er noget, der bevæger jorden dybt under os. Det er nok en drage. Hvis du tager drage med ind i modellen, så har du noget med ind i modellen, der ikke er understøttet af dine observationer, så bliver det for meget. Det er Occam's Razor. Så videnskab er basalt set en model af verden omkring os. Videnskaben kommer aldrig frem til en endelig sandhed. For den bedste model af, lad os sige, en lama, er en lama, eller faktisk lamanden selv, man prøver at lave en model af. Så det giver ikke mening. Man vil altid kun have en model, og derfor er videnskabelige modeller aldrig nogensinde, de kan aldrig nogensinde blive fuldstændig præcise. Thank you.